Nu skal vi ind og snakke med Nyborg's nye borgmester Kenneth Mus. Som var fra Venstre. Ja. Vi sidder nu her sammen med Kenneth Mus og Kenneth, fortæl om dig selv. Jamen, øh, jeg hedder Kenneth, som sagt, og er 41 år. Jeg har tre børn. Jeg er født og opvokset i, i Nyborg Kommune. Jeg er født på Nyborg Sygehus og øh, har Stort set hele mit liv boede her. Det er en kommune, som jeg brænder rigtig meget for, også fordi jeg er opvokset her. Jeg har forældre, der stadigvæk driver virksomhed her i kommunen og har gjort det i over 40 år. Så Nyborg Kommune betyder rigtig, rigtig meget for mig. Jeg kommer fra forsvaret af. Jeg er officer, jeg er major, er på overlov og har været udsendt forskellige steder i verden. Og har set rigtig mange ting. Det er også derfor, jeg interesserer mig for politik det her med at kan være med til at skabe en forskel. Og så i øvrigt er jeg rigtig, rigtig glad for, at vi bor i Danmark, hvor at øh, vi øh, har det rimelig godt, synes jeg. Hvor lang tid har du været i byrådet? Jamen i det nuværende byråd her i denne år, der har jeg været i, ja, hvad er vi nu, vi er jo i september, så det er små ni måneder, hvor at øh, jeg blev valgt her øh, i november og er tiltrådt som borgmester 1. januar. Jeg har tidligere siddet i kommunalbestyrelse fra 2000 til 2005, i det gamle Ørbæk Kommune, altså før man havde kommunesamlægningen. Så øh, det er i den her omgang ni måneder, jeg har siddet nu. Hvor mange medlemmer er der i byrådet? I Nyborg byrådet, der er vi øh, 25 byrådsmedlemmer, og vi er repræsenteret øh, af partierne, Socialdemokraterne, Enhedslisten og Socialistisk Folkeparti. Så har vi Dansk Folkeparti, og så har vi en enkel løsgænger og så er resten fra Venstre. Så 25 byrådsmedlemmer. Hvad vil du gøre for det handicappede i kommunen? Jeg kan vel forstå, som borgmester, der har du muligvis været ude og så besøge nyborg -værkstedet. og så måske Café som ikke er så langt herfra. Jamen, jeg har været begge steder, og jeg synes, vi har nogle rigtig gode tilbud. Det er vigtigt, at vi har gode tilbud for handicappet, og det gælder alle handicap. Vi har i det samfund, og vi har i Danmark, en speciel forpligtelse til at sikre, at øh, vores handikappede øh, har mulighed for at have et socialt liv, har mulighed for at komme ud i byrummet, har mulighed for at være en del, en aktiv del øh, i det, der sker i den kommune, man bor, også selvom man er, er handicappet. Jeg tror også, noget af det, der er meget vigtigt, det er adgangen til de øh, institutioner, vi har adgangen til de faciliteter, idræt og... Og andet, at vi har gode adgangsmuligheder. Det er noget, det der også optager mig, når man kommer rundt i byen. Adgang til handels. Og det er alt lige frem vi taler, at der skal sikres ordentlige opkørselsramper til, at når vi har tilbud, så skal der også være tilbud, der fagner, at vi, at man som handicappet har mulighed for at være en aktiv del af sin kommune og at være en del af det sociale liv, der foregår. Så det er det er meget vigtigt for mig. Hvad kan du lære af den af den lille borgmester. Og her der taler vi jo om Erik Christensen. Ja, men øh, jeg kan lære mange ting af, af Erik. Erik er en dygtig politiker, øh, og har gjort rigtig mange gode ting som borgmester. Øh, og for, for Nyborg Kommuner har øh, blandt andet jo arbejdet meget med økonomi, øh, og har været meget optaget af at skabe en økonomisk ansvarlighed og nogle holdbare øh, budgetter. Og det er jeg som borgerlig, som liberal, meget uh, enig i. Uh, det er i hvert fald en af de ting, at uh, jeg synes, at uh, den linje, der er lagt, den, den, den følger jeg op på. Uh, fordi de udfordringer, vi står med, i det er, at vi har, ligesom alle andre kommuner, har vi færre indtægter, end vi har udgifter. Så det er en af de ting. Men, men uh, samtidig så uh, må man også sige, at jeg er også uh, dygtig til at lave politik og derfor så kan man bestemt lære noget af det også, det er med at, at skabe politik i samarbejde med, med andre partier også. Så det kigger jeg da også efter. Hvilke fremtidsplaner har du for kommunen? Jamen en af de store fremtidsvisioner øh, for Nyborg Kommune, det er, at vores strategiske placering, altså det vi ligger midt i Danmark, det skal udnyttes meget bedre, end det blev gjort. Vi skal skabe flere indtægter, der skal satses mere på erhverv, der skal bruges øh, flere penge på at skaffe øh, arbejdspladser. Der skal bruges øh, flere øh, ressourcer på at tiltrække, hvad hedder det, investorer til Nyborg. Det er vi i meget øh, høj øh, grad i gang med, fordi vi ligger rigtig godt i Ny eller Nyborg kommune ligger lige midt i Danmark. Så det at komme øst-vest øh, i det øvre i Danmark, det er det, det tager ikke ret lang tid. Så der skal satses på at tjene flere penge, fordi det er sådan, at vi ligesom mange andre kommuner i dag, vi bruger flere penge her, end vi tjener. Og det betyder jo, at kassen den bliver tom. Så den store vision, det er at skabe flere indtægter, mere erhverv, flere job, og større vækst. Vi vil gerne sige tak til dig, Kenneth. Og så held og lykke med din fortsat tre, tre år som borgmester her i Nyborg Kommune. Tak skal du have, og tak fordi I kom. Tak for nu, Peter.